Hvad så, min doodles, og velkommen til en lidt anderledes video, end hvad jeg plejer. Nu skal vi lave sådan en slags rant, eller ja. Og i dag vil jeg snakke om de fucking hackers. Altså, jeg bliver fuldstændig sindssyg af hackers. Altså, tidligere i dag, faktisk, spillede jeg noget Call of Duty Modern Warfare 3. Fordi jeg kan godt lide de gamle spil. Og det var bare så fucking irriterende, fordi sådan, næsten alle på begge hold var hackers. Og det var bare sådan facepalm. Og altså det er så fucking irriterende, og det er ikke kun Call of Duty. Det er meget Call of Duty, især de ældre, fordi at de bare slet ikke gider at holde styr på de gamle spil mere. Fordi altså, de tjener jo ikke penge. Ja, men altså der er også noget i Minecraft ret meget. Og jeg synes bare, det er så fucking irriterende. Altså, det er bare røvirriterende, og det er altid, især i Call of Duty Modern Warfare, det var mest derfor, at jeg ligesom blev irriteret over det. Men altså, det er bare utroligt, hvor mange spil der egentlig er der, og jeg forstår stadig ikke helt, hvorfor det er, folk gør det. Fordi jeg, altså, ja, man kan få en rank, hvis det er et eller andet spil, der har sådan noget, eller noget experience, eller noget. Men det hjælper sgu da ikke en fucking skid, hvis det ikke er en selv, der har gjort det. Altså, det er bare, jeg synes, det er røvirriterende. Husk at fortælle mig, hvad I synes. Og ja, det er vel sådan set hele videoen. Men ja, hej.